En af mine tænder. Du dommer. Hvad? Ja. Fuck, jeg svørger det. Ja. Nikolaj, vil lige... Jo, tak. Så må du også bruge ben. Ved du noget, Ja. Du trækker for meget på, når du rammer mig hårdt. Du er bange for at slå mig hårdt, virker det som om. Ja. Det skal du ikke være. Jeg bliver stik tosset, men hvis ikke jeg kan smadre dig, så lige meget jo. Du skal bare...